Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbærs, min kanal. Velkommen til. Jeg står og på vej ud af døren, og det er ikke fordi, jeg skal køre min datter til toget i dag. Nej, det er simpelthen fordi, jeg skal på arbejde. Min datter er blevet i Aalborg og sov deroppe. Det er jo ellers det praktisk nok, så kan jeg få en hel time mere. Det er jo ikke dårligt. Og så skal jeg ikke stresse over hende og hvad hun laver. Se nu, jeg kommer stadig med, og de lille møgunger, og vi skal ud af døren, og vi gør nu. Alt det der. Så det er faktisk en dejlig, stille og rolig morgen. Klokken er 6.39, og jeg er så godt som fløjen. Jeg skal bare lige putte Kisse ud i bordet. Men Kisse, hun ligger bare der og laver ingenting. Nu kigger hun væk, fordi jeg vender kameraet dårligt. Er du blevet kamerasky, Kirsten? Er det? Det lille sallabuff. Så har vi lige hendes lejser her. Det var netop for, at hun ikke skulle rende rundt med dem og lade ballage. Der er en nullermand. Kirsten, det er din skyld. Der er en nullermand. Og så fik jeg bare lige samlet alt muligt lort op for gulvet der. Det er fedt. Velkommen til. Mit navn er Brian, og det er her, du er. I tilfælde, jeg skulle i tvivl, så ved det. Vi ses ude i bussen. Sid ordentligt. You motherfuckers. Lad mig sidde og hoppe ind i det kamera der, men kamera kan tydeligvis ikke tåle. Og den kan åbenbart ikke se, hvad den skal. Det gør sådan noget. Og hvad lad mig. Der er is på det her, men godt nok koldt. Og der er også 2 grader. 2 grader har vi med at gøre i dag. Det er ikke så koldt som i går. Jeg synes, det var godt nok, der var koldt i går. For alvor koldt i går. Jeg er spændt på at se, om lyskrydset er kommet op heroppe. Fordi at de arbejder heroppe, så kan vi vide. Det stoppede klokken 16 i går, lad jeg mærke til. Så nu er jeg spændt på at se, om det så starter klokken 7 om morgenen. Fordi hvis det gør det, så er jeg spændt på at se, om jeg når igennem med mine skolebørn. Eller ej, jeg kan se den der ræs lige igennem. Spørgsmålet er, om lyskrydset er lagt ned. Det ligger lige der. Spørgsmålet bare, om det starter igen klokken 7. Andet lyskryds derovre også. Det er ikke blevet fjernet. Antager, det kommer igen her klokken. Jeg antager, det kommer igen klokken 7. Men det er jo tiden, jeg så viser. Jeg var godt nok bange for, at de allerede var ved at sætte det op. Jeg er lidt upraktisk et eller andet sted, for det kommer til at påvirke min morgenrute for alvor. Så spørgsmålet om det kan betale sig for mig at finde en anden vej over til børn over i den anden afdeling. Altså, kører over på den ene side af min egen by, og så kører jeg igennem min egen by over på den anden side. Og så starter jeg, så jeg har to opsamlinger derovre. Så derfor så kommer det der til at påvirke ret meget, og i går, der holdt vi, jeg tror jeg holdt mere end 20 minutter i kø der. Mere end 20 minutter i kø. Og dengang, da klokken er slået 16, så ophævede de lyskrydset, og så kunne vi køre igen. Så jeg endte bare med at holde der og lave ingenting i mega lang tid. Det ved jeg, hvem tror det. Der var også en lastbilchauffør. Han skulle ind og hente dæk inde hos en eller anden lokal mand derinde. Da han kom ind på sin vej, der ophævede de lyskrydset. Så han bare holdt der. Altså virkelig sur numst der. Men det var en vej før lyskrydset, så da han endelig kom til sin vej, så kunne han dreje af, så ophævede de lyskrydset. Det er en sur numse, mand. Og især som lastbilchauffør og buschauffør og den slags. Fordi så har du sådan et tachografkort, du skal forholde dig til, der siger, at du må køre så mange timer, indtil du skal holde hvil. Og når sådan et sted der, det er der, så kan du altså ikke holde hvil, for hver gang du holder stille. Det er lidt noget pøls. Og du holder ikke helt stille, jo. Men køen er bare MF lang. Jeg kan ud og hente mine skolebørn, og så må vi lige snakkes ved, når vi kommer, når jeg afleverer skolebørnene, for at se om der skete noget angående det lyskryds eller ej. Hvis jeg kan huske det, så... Altså, vend dog ned, din idiot, mand. Åh, mennesker og langt lys. De skulle kvæles i langt lys. Hvordan gør man det? Det ved jeg ikke. Tag en masse pære og stop lige svælge på dem, jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Jeg kan se... Ja, jeg vil faktisk lige sige... Angående i morges, der er noget lyskrydset ikke kom op, før jeg var igennem byen. Så jeg går ud fra, at det er en 7-8 stykker, de sætter det op måske, for det er op nu, og de har fået sat timer på til 1 sekund, der er yes, og så kører vi bare. Så kører vi bare. Jeg sagde, så kører vi bare. De er store fede, lad os lort. Kør. Der er grønt for helvede kører, så vi andre nok kan nå de booms. De booms! Så downtown, der er krydset blevet sat op igen. Og det er simpelthen fordi, der går nogen herover og arbejder for tæt på vejen, til at de vil finde sig i det, åbenbart. Så det er det, der foregår. Og derfor siger, har de lavet så meget ballade og ballon. Bare. Hvis du nu kørte ud der og kørte rundt der, så kunne du faktisk holde det. Det var faktisk en god idé. Men det gjorde den ikke. For den der, det var bare sådan en dum en.
Så er vi ude i skoven, du. Vi har sat ungerne, du. Og vi har ikke fået noget andet at tyre med ud over det. Jeg kan lige trykke igen, bare lige for at være hunde. Hunde! Det kan komme hunde! Hunde! Det var ærgerligt. Så det næste, det er nok min klokken 12 børn, og der har jeg 2 børn, og en, der lige har meldt afbud, min lille lappe, fordi hun skal i praktikskib hos Nelskæng. Det skal hun så også torsdag og fredag, men ikke onsdag. Jeg har en streg, jeg mangler i min brændstof, og inden jeg er over på tanken, så tænker jeg nok, at jeg mangler 2. Men alligevel, vi skal over tanken på standeren derovre, i stedet for den bitte orange dims der. Altså, det er bare den vej, der er. Bolle, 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 bolle. Jeg var ævlig ferie, Brian. Det er jo fuldstændig ret. Jeg har savnet et spil, siden jeg var meget unge. Nej, det ved jeg ikke, om jeg har savnet det. Jeg kan lige om frem, om jeg har savnet det. Jeg ved bare, at jeg har haft det. Og jeg kan huske, at det var det fedeste spil ever. Og det var der, jeg forelskede mig i spillet. De efterfølgende har jeg så ikke været stor fan af, som jeg overhovedet ikke stor fan af. Jeg har så hørt, at man kan få en, sådan en dims der til, der faktisk kan få den til at se pænere ud, mere grafisk, mere grafikisk, end hvad det var dengang. Så man kan simpelthen løfte grafikken. Det synes jeg er vanvittigt, at man kan det. Det synes jeg er vanvittigt, at man kan det. Pointen er bare, at jeg har fået fat i et spil, som jeg har tænkt på at få fat i længe. Fordi jeg kunne ikke finde spillet. Spillet var ikke til at finde. Selv når jeg går ind på Steam, der findes det heller ikke. Og det er så fordi, jeg kun har skrevet... Nej, jeg skrev Unreal Tournament, og jeg har skrevet UT. Var der en, der kendte en, som snakkede med en, og det var... Jeg tror, det var sådan, jeg ved ikke, om det var langt ude, men det var i hvert fald sådan ude i nogle led i hvert fald. Nu får jeg bare til at lyde interessant, det ved jeg godt. Det var faktisk en, der kender en. Ej, længere ude var det ikke. Som havde den der, og oven i købet en del af et støttende samfund omkring det her spil. Så derfor så kunne det lade sig gøre. Det synes jeg bare er fedt. Det er sådan nogen, der sidder i deres fritid og pusler med ting og sager på data og sådan noget. Og forsøger at få ting til at blive til noget. Altså, respekt for dem, der har tiden og tålmodighed til den. Og han har lavet en mega god installerings-tutorial, som jeg faktisk kunne finde ud af. Hvilket betyder meget, fordi det kan godt være, at jeg kan streame og sådan noget. Det kan godt være, at jeg kan sætte mig ned og spille, men det er ikke for sjovt, at jeg har en PlayStation. Fordi der er det inde med disken, og så er det bare installeret skidt, og så kører vi. Der er ikke så mange diggedej i det. Det kan jeg finde ud af. Og så, gudjøme, lige tage den ud igen, og så putte den anden ind. Problemløst. Her der skal du gerne vide, hvad du laver, hvad du gør, og installere den rigtige fil. Og så er der nogle andre nogen, hvis det er, at du sætter den over på et andet drev. Og... Ah, man er gået fri, mig vel. Man skal også være opmærksom på, hvad drev man installerer den på og sådan noget. PlayStation, det gør det hele. Og det eneste, jeg har brug for, det er bare en dims, der går ind i dimsen, som så går ned i dimsen, som går ind i min computer og viser det billede, I har brug for at se. Altså, det synes jeg jo ikke er omfattende. Det synes jeg ikke er besværligt. Det synes jeg er mega nemt. Og det er også derfor, det kræver ikke ekstra af min computer at kan køre det spil, for det kører på PlayStation. Så min PC skal sådan set kun nøjes med at kæmpe eller arbejde for at vise det billede, der er på PlayStation. Og derfor så er det egentlig rimelig nemt for mig at streame jo. Det kræver ikke en særlig stor computer. Det kræver ikke en computer, der bare sådan helt computer, eller hvad det nu hedder. Crazy computer. I don't know. Pointen er bare, at jeg godt lide stream. Og jeg synes, det er mega hyggeligt. Det synes jeg faktisk. Det er mega hyggeligt, folk de kommer ind og siger hej dag og velkommen til, og hej, og så kommer der nogle diskussioner, nogle samtaler, nogle dimser. Det synes jeg også er fedt. Og så hyggen i det. Men jeg forsøger at finde et andet stille og roligt spil. Unreal Tournament, der er ikke et stille og roligt spil, men det er et spil, jeg synes, der er fedt, og jeg har savnet det længe. Og så er det sådan lidt, om det skulle være noget, man spillede hver 14. dag. Det kunne også være, det var noget, man skulle spille på et bestemt tidspunkt. Fordi jeg sidder jo samtidig og streamer, eller nu kan jeg sige, at jeg har streamet 8 timer og 10 timer. Om søndagen. Så er spørgsmålet så, om man skulle tage og kigge ind i, om man delte sådan en lang stream op i 2 forskellige spil. Det ved jeg ikke. Eller delte den op i 2 forskellige streams, som kører på 2 forskellige spil. Altså, det har jeg ikke fundet ud af. Det er sådan noget, jeg sidder og grubler lidt i. Og så igen, så har jeg så også nogle andre, der er afhængige af. Så de skal jo også gerne kunne det tidsrum, eller den tidsmæssige periode, hvor jeg ligesom kan jo. For ellers hjælper det ingenting. Men det er derfor, jeg vil jo gerne have et spil, hvor jeg kunne komme ind og spille. Jeg synes, det var mega hyggeligt at spille med en anden person også. Det synes jeg også var fedt. Og der var Jimmy jo den, som jeg spillede med sidst. Og ikke fordi, at jeg ikke vil spille med Jimmy, for det er slet ikke det, jeg siger. Men jeg skal bare have nogle spil, der er lidt mere nede på jorden, fordi jeg kan ikke rigtig få dem. Det ved jeg ikke, vi fik da det til at vare 3 timer, det der skydebang-bang-spil der med de der zombies. Det synes jeg også var meget hyggeligt. Sjovt. Prøv noget anderledes. Prøv noget nyt. Men jeg vil gerne være i en stille og rolig verden, hvor alt ikke kræver min fuldeste opmærksomhed. Fordi så har jeg bare ikke tiden til chatten. Jimmy han sagde, at han skal nok prøve at se, om han går i styr på chatten og læse den højt og sådan noget. Fordi jeg læser ikke super godt. Det gør jeg bare ikke.
Hvad fanden har sådan to pensionistcykler der gang i, altså? Det kan godt være, at I er farverige og synlige og alt sådan noget der, men I kan da lige holde øje med, hvad I laver. I bumser, mand. Et og to. Bums et og to, mand. Bums et og to. Jeg venter bare til, at jeg kan komme rundt om bygningen, eller se rundt om bygningen, om der kommer nogen, før jeg overhaler. Fordi jeg kan ikke. Jeg overhaler ikke cyklister i en blind vinkel, det vil jeg simpelthen ikke. For jeg ender med at presse dem, for ikke at køre ind i modkører, og for ikke at smadre biler, og for ikke... Altså, hvis man er rigtig uheldig, så i det, jeg overhaler, og der er så to biler, der støder sammen, så svinger min mås måske over og nakker de to cyklister. Det kan jo lige så vel være, trods jeg forsøger at komme udenom. Jeg har set folk, der forsøger at overhale i et sving. Og nogle gange så går det godt, og nogle gange så ryger cyklisten altså i grøften. Der er det altså træls ved den bløde. Men nej, Jimmy og mig og Svante Brink kunne jeg godt tænke mig, at vi fandt et co-op-spil, som var nede i tempo, og som ligesom bare var hygge. Hygge-stream, altså hygge-spil, hvor vi bare sad og hyggede med stille og roligt. Altså, der må gerne være plads til flere, det er slet ikke det, jeg siger. Men jeg gider ikke Among Us, for eksempel. Det gider jeg ikke. Godt være, det er sjovt og sådan noget, men jeg vil gerne have et spil, hvor der ligesom sker noget, men der skal ikke ske for meget. Og det, der sker for eksempel i Assassin's Creed, og det er det, jeg synes, der er så fantastisk ved det spil, det er, jeg kan indgå en kamp, hvis jeg har lyst. Jeg kan trænge ind på røde områder, dermed så går du ind i kamp, hvis jeg har lyst. Jeg kan også tage mit skib, så kan jeg sejle ud, og så kan jeg finde skatte. Brug tid på det, smadre nogle andre skib, eventuelt invadere de skib, så kan jeg bruge tiden på det. Altså, der er så meget andet, jeg kan bruge tiden på. Jeg er ikke fanget i en bane, jeg er ikke fanget i noget bestemt. Jeg kan gøre, hvad jeg vil. Jeg har et frirum. Jeg har muligheder for at gøre, hvad jeg har lyst til. Jeg kan tage ud og befri tårn, hvis jeg kommer til en ny by. Så kan jeg finde skatte, og så kan jeg finde de der rubin eller dimse. Eller sådan. Altså, der er plads til mere. Der er plads til at være det, som jeg har lyst til. Det, som jeg har lyst til at gøre eller lave. Hvis jeg købte en dykkerklokke, så kan jeg begynde at dykke efter. Og nej, jeg hader de her. De angriber mig konstant hele tiden, og så igen. Jeg hader at svømme. Altså, i spillet. Fordi når jeg går i panik, så vil jeg svømme op. Så svømmer han ned, og når jeg så vil svømme ned, så svømmer han op. Nej, jeg går i panik i det spil, det gør jeg. Fordi styringen lige pludselig blev modsat af, hvad jeg gerne vil. Hvorfor kunne jeg ikke se hende? Jeg sad og kiggede herovre, gør ikke det? Det kan være, hun har ligget i min stolpe nu. Hold af med at ligge i min stolpe. Jeg har faktisk aldrig bemærket, hvor mange biler der ligger i stolper. Det er jo klart, når de ligger i stolpen, Brian, så ser man dem ikke. Godt svaret, godt svaret. Det er en lille baryl. Jeg ved ikke, hvad den næste tur det er. Jeg kan eventuelt være 9.25. Jeg går ikke ud fra det. Jeg går ikke ud fra, at han er der. Så den næste, det er måske 12-turen. Det er min bedste overbevisning, at det er den, der er den næste. Med mindre indtil jeg finder på noget. Så det er tirsdag, så jeg har også min 14-tur, lille lokaltur. Og så er det skolebørn. Det kan muligvis være, som min dag ser ud. Det kan også være, at kontoren ringer. Jeg ved det ikke. Vejen over til mit vandhul er blevet genåbnet. Jeg skal lige over og se, hvordan det ser ud. Det skal det selvfølgelig være med til at se. I mellemtiden kan vi så lige snakke om, at der manglede kun én streg, dengang der landede over på tankstation. Der var jeg tanker. Der var kun mangel én streg. Og det fortsatte. 19,77 liter kunne der være i karreten. Det er alligevel... Se. Hvor er vandbyen henne? Hvor er det vandbyen? Så håber det ikke, det er den samme landmand, fordi så har han lige mistet mere mark. Og det ved man med træls for ham. For han har forsøgt at skubbe vandet ud, men det er simpelthen for, at kommunen måske skulle tage en affære. Det ved jeg ikke. Men han har kørt jord ud på marken for at forhøje marken, for at skubbe vandet i en bestemt retning. For at holde vandet i den retning, fordi det bare blev ved med at udvide sig. Og nu har kommunen så taget en, går det stærkt ud fra, beslutning om, at der skal lægges et rør derimellem, sådan så det vand, der kommer overskydende der, ikke løber op på vejen, men så derimod løber over i bækken, eller over i det nye hul. Hvis det så også er hans mark over på den anden side, så har han bare mistet mere mark. Nej, hvor øv for... kan jeg godt se det sjove i, faktisk. Det kan jeg godt se det sjove i.
men igen, altså hvad fanden kan man gøre? Men man kunne jo selvfølgelig tømme baljen og hælde den ned i åen. Må man ikke gøre det? Det ligger i en sø, men søen er ved at gå op på vejen. Tøm søen for det vand, der eventuelt... Altså det er jo ikke fordi, du tømmer en sø med fisk i og alt sådan noget. Det er jo en, der er opstået hen over de sidste 4 år eller sådan noget andet. Så er det måske været en lille vandpyt, der er kommet og gået. Jeg ved ikke. Jeg kan ikke lade være med at murme lidt. Man må ikke murre sig på andre på første vej. Det må man fandme godt. Så er der gået nogle timer derhjemme, og jeg er ude at flyve. Jeg var op efter 12 børn, og det skulle gerne være 2 i dag. Jeg har ikke fået et afbud på den, som jeg ikke kører med om morgenen. Og jeg har ikke fået et afbud på den, jeg kører med om morgenen. Fordi jeg havde... Det kunne egentlig godt. Men pointen er, at det Brian han tænker ind i sit lille hoved, det er, at jeg kunne jo godt have fået et afbud om morgenen, trods jeg har kørt den om morgenen, at jeg så ikke skulle have hjemme eftermiddagen eller formiddagen. Men den skal stadigvæk hentes, og det er det, jeg ikke har fået et afbud på. Men den kan også godt få afbud om morgenen, og så jeg stadigvæk skal hentes om middagen, senere på dagen. Men der er 3 børn oprindeligt på skrift. Så jeg kører over og henter mine 12 børn, og så er det det dog. Så skulle den næste tur gerne være klokken 14 tur. Eller den lille lokaltur, som jeg også kender den. A.k.a. lille lokaltur. Som jeg også kender den for at være som. Det var en rovbibber, du. Det var sgu en rovbibber. Rovbibber. Jeg kan ikke lade være med at sidde og se mig og Jamies stream fra i torsdag sidste uge. Jeg synes, den er mega hyggelig. Jeg kan bare mærke, at det giver noget ekstra. Det der med, at man ikke sidder alene. Og nok er der mere tryk på, ja. Men det, at man ikke sidder alene, det giver altså noget. Det gør det godt nok. Er jeg mærkelig? Ja, det er jeg. Altså, det er sgu lige mig. Det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig bare om, hygger du dig med det, du får? Hygger du dig med det, du føler du dig underholdt og sådan noget? Og hvis du ikke føler det, jamen... Så er der ingen grund til at være. Altså, man skal ikke føle sig ikke underholdt. Og så længe jeg ikke føler, det er en last at lave det, så bliver jeg ved. Den dag, hvor jeg tænker, det her det er ikke sjovt længere, så stopper jeg. Om det er så med stream, eller om det er med det her, det er det fuldstændig meget. Jeg gider ikke at blive udkørt af det. Jeg gider ikke at blive færdig. Jeg gider ikke at blive smadret. Ja, det kan da godt være, at man skal have 2 fridage, men jeg ser det som værende en fridag, for jeg skal ikke sætte mig ned og klippe og redigere og alt muligt andet, når jeg sætter mig ned og streamer. Det er sådan skidt ud, og så er det det. Mere tid bruger man jo ikke på det, så derfor så synes jeg ikke, det er besværligt. Det burde jo sådan set være lidt en luksusudgave af en video til dem, der godt kan lide at se mine streams. Så giver jeg lidt til begge sider, og det kan jeg egentlig godt lide. Jeg synes, det er meget okay at være fleksibel. Ja, jeg er smuttet efter 12 børn. Så har jeg hentet 12 børn, og jeg har også læsset mine 12 børn af. Nu er jeg på vej hjem over. Jeg har ikke fået en ny tur af Überfyrsten, hvilket jeg måske samtidig gør, når jeg er derude. Og jeg har trykket et par gange på den der, så det ser ikke sådan ud. Så nu kører jeg hjem, og så venter jeg på min 14. tur. Og så må det være det næste på skemaet. Jeg tænker, hvad for stærkt der er. Det er det, jeg antager. Jeg antager stærkt, det er antager med antagelsespunkt. Jo! Jeg er så heldig at have fået en lokalt, ikke bare én lokal, men 2 lokalture oven i hinanden, som de godt mener, jeg kan nå på grund af det lyskryds dernede. Jeg tror ikke, de er klar over lyskrydset der. Så jeg kører ikke ud efter min 14 tur først. Jeg får lige ordnet nogle lokale ture her i byen først, inden jeg gør noget som helst. Så jeg kører lige op og vender, og så skal jeg ned til Fysen hernede i byen og hente noget af nemt. Det er bare... Det viser godt. Eller noget. Jeg er spændt på at se, hvor meget det lyskryds der er. Det er så... For jeg tager hjemmefra 25, og det hedder først 30. Jeg er spændt på at se, hvor meget... om jeg skulle have været et sted noget før. For at stadigvæk kan nå min normale tur, eller min 14 tur. Fast tur der, du ved. Afsted med os. Og så ses vi efter de her 2 ture. Og så er det 14 turen. Det viste sig, at en af de 2 ture, jeg havde her lokalt i byen, var en forgæves, da den ene af dem var blevet kørt på sygehuset i går. Så er det bare ikke altid, at informationerne kommer videre derfra, hvor de skal. Og det er lidt noget pøls. Fordi så kommer jeg jo til at køre forgæves. Hurra for, at den ikke var længere eller større, den tur der. Men på nuværende tidspunkt, så er jeg forsinket ud til min fasttur kl. 14 her. Jeg har bedt ind til om at ringe mig op. Det plejer de, jeg skal gerne gøre, i det den rammer skærmen derinde selvfølgelig, med mindre de har andet at lave. Men det er i hvert fald det, snakken den går på. Så jeg er på vej over efter en fast tur, og så håber jeg indtil de ringer på et eller andet tidspunkt, så jeg kan sige,
at min tur var forgæves. Herren, han er på sygehuset, så derfor kan jeg ikke køre ham nogen steder. Og det vil sige, at der skal heller ikke være en, der kører ham hjem derovre fra igen jo. Fordi det var jo bare at være forgæves at sende den vogn, ikke? Så det er noget bullermis. Der er ikke styr på skidt, der er skidt på styr. Damn you, NT! Damn you, NT! Eller også så er det dem, der kalder sig selv Flex Danmark. Jeg ved faktisk ikke, hvem det er. Fordi den manden, der skulle køre. Damen, fruen, frøken, der var hjemme, som ikke var på sygehuset, var derhjemme og sagde, at de ringede og meldte afbud på den i går. Så det kunne hun ikke forstå. Jeg siger nej, og det hænder tit, at folk de ender med at gøre det. Men så sker der ikke mere. Så det er lidt meget træls. Men jeg kører over hen om min lokaltur, og så må vi se, om der kommer noget derefter. Det ved jeg ikke. Der er en så skal de have skrevet det på i stedet for, at det er akut i stedet for. Over på min telefon, der er der en mulighed for at bede dem om at ringe mig op. Så får jeg i dag for første gang i dag, eller for første gang i det hele taget, i de mange år, jeg har kørt og brugt den der, får jeg at vide, at den er kun til akut. Den skal du ikke bruge, hvis det ikke er akut. Det var det jo sådan set i den givede situation. Fordi hvis jeg skal holde og vente i 25 minutter, hvilket det er, de ringte mig først op, da klokken var 14.15, og jeg sendte den første anmodning om at blive ringet op 13.10. Så det er jo et... Men det må kun bruges til akut. Det er 25 minutter, jeg skal holde og vente på, at de synes, det er akut. Pointen er, at jeg må sådan set ikke flytte mig fra den givede adresse før. Og hvordan kan hun så våge at påstå, at det er akut, hvis de ikke reagerer akut på det? Hvad fanden er det for noget lort at lukke ud? Det giver da ingen mening. Som i overhovedet ingen mening. Og så dengang, når hun forsøger at forklare sig igennem tingene, det er så der, hvor der er allermindst signal. Pointen er, at jeg har noget information til dem. For mig, der er det akut. Det er jo en vurderingssag. Hvornår det så er akut, hvis det er? Hvornår det så er akut? Og så sagde hun, du kan bare ringe herind, så siger jeg, ja, jeg har sgu da prøvet at ringe ind til jer før. Så holder jeg i kø, altså så sidder jeg i kø i telefonlinjen. Ej, der var aldrig kø derinde. Hvad fanden ved du det om, når du ikke har prøvet at ringe selv, din kløvning, mand? Ej, hun var dummere end snot hende der. Og jeg har aldrig nogensinde før, i de, 8 år? Godt og vel 8 år, jeg har kørt det her, har jeg aldrig fået at vide. Det der, ikke også? Det er altså en akut linje. Folk ringer op til mig. Jeg ser det som akut. Jeg skal videre herfra, for jeg har en fast tur efterfølgende. Og den må ikke skubbes med, det ved I udmærket godt. Så kan jeg slet ikke forstå, at I lægger noget derind. Der burde aldrig nogensinde ligge noget på mit vognløb, hvis I ikke anser det for at være akut. Og jeg ikke kan... fordi I må ikke skubbe med vognløb. Ej, en god laber. Jeg har kørt min fast tur. Jeg har sat min fast tur af. Og 25 minutter efter, så ringer jeg ind til. Hvor er det akutte i det for dem? Sådan en, den burde de reagere på, når den lander på skærmen. Jeg har sendt 4 anmodninger, og det var først den fjerde, de reagerede på. Prøv lige at forklare jer selv det. Akut er nu og her. Ej? Akut er nu og her. Så er det fandme ikke 25 minutter efter. Og det vil sige, at hele mit vognløb bliver skubbet 25 minutter. Så jeg bagefter på den lille lokal fasttur. Jeg er bagefter på min skoletur. Altså, de er jo bløde bolden, mand. Kraftig helvede, nej. De skal have nogle tæsk med... dildo i ansigtet. Jeg er sådan en ordentlig hestestørrelse. Spredt! Så har jeg brugt mig nok. Jeg er på vej over efter min skoletur. Det er alt for tidligt på, end det ved jeg godt. Men jeg kan da lige... Det ved jeg ikke. Skal jeg springe væske på? Det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg har brugt særlig meget af det. Næh. Vi kører bare over og holder et eller andet sted. Så fem i stedet holdet. Så er det efter skoleturen, så ses vi igen. Down in jail. In the prison cell. Så. Du har kastet sig for teabagget af en kvinde. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Fjab flapper. Flapper. Så du får flapper lige flere. Skal du flappes? Uanset hvad. Jeg har sat mine skolebørn af og er på vej hjem af. Den sidste, som er min sidste skolebarn, fordi at der er totalt lokal lyskryds nede i midtbyen der, så holdt jeg 25 minutters kø her i går. Det tænkte jeg, det gad jeg bare ikke i dag, som jeg overhovedet ikke. Så heller ud og se noget landskab. Så vi tog lige en mega omvejagtig noget. Men hun er stadigvæk hjemme inden klokken 4, og inden, altså stadigvæk til normaltid. Så det var jeg faktisk egentlig ikke helt trist ved mod over. At vi lige gjorde det spring, eller den køretur der. Hvorimod havde vi siddet 25 minutter i kø, så havde den været... Ja, hvad havde den så været? Så havde vi været deroppe lige omkring 16 igen, og så løsnede knuden op, og så kunne vi så komme videre. Så er det så 10 minutter fra byen og så herud. Og så for mig,
10 minutter den vej. Ja, vi kan. Så det vil sige, så er vi deroppe over, så er vi deroppe over 25 minutter. Tænker jeg, det her det er faktisk en okay offring. Min datter har haft ringet til mig og spurgt, far, er det okay, hvis jeg lige kommer hjem og henter noget tøj og nogle ting og sager og noget, sådan, så jeg kan sige, selvfølgelig gør det bare det. Hvis det er det, du har lyst til, så gør det bare det. Det er også dit liv. Så længe det ikke er nogen dumme valg, hun træffer, så kan jeg kun støtte hende i det. Så jeg siger til mig selv, selvfølgelig skal hun da have lov til at sove op i nærheden af sine venner og veninder. Den person, hun sover hos, er flink til at køre hende over til hendes veninder om morgenen, så hun kan komme over og have noget morgenhygge med sine veninder. Det kan hun godt lide, så det vil hun gerne, og det får hun lov til. Det gider personen godt at assistere med. Så det er bare super fedt. Og der er jo kun det her skoleår tilbage i den skole, som hun går i, så bliver den skole nedlagt. Og så skal hun vil gerne på Herningsskolen, tror jeg, hun går og snakker lidt om. Herning Højskole, nej, Herningsskolen. Herningvej, Herningsvej. Herningvejskolen, jeg tror, det er noget af den stil, jeg er ikke sikker. Det er også lige meget. Nu finder vi ud af, om jeg, den er 57 nu, så nedlægger de nok lyskrydset her om lidt, så kommer der bare en kæde af biler kørende og ræsende forbi os. Jeg vil smutte. Jeg vil sige tusind tak for i dag. Tak fordi du kiggede ind, og mit navn det var Brian, og det her det var den danske brumbas. Tak fordi at du kiggede ind og holdt flyvende, og så ses vi igen i morgen, og holde mund, og det er for fedt. Okay, godt. Hej!